I dag snakker jeg med Lukas og Niklas. Hola. Hola, amigo. Hola, señor. Jeg tænkte ikke på, at man kunne se mit ansigt. Så jeg tager lige min kamera af. Jeg vil ikke have, at man skal se min ansigt. Nej, min profilbillede har mig med min oldemor, når jeg var 5 år. Så kan de stadig se mit ansigt. Så slår du dit rigtige ansigt. Var du 5 år der? Okay. Slår dit rigtige ansigt til igen. Okay. Men du har ikke lavet en siden for 10 dage siden. Ja, det er fordi, at ellers er de alt for lange, eller så kan jeg bare ikke, så har jeg bare ikke tid til at lave videoer, så. Hola, my new keyboard. Oh my god, har du fået ny keyboard? Mit keyboard er sgu da også nyt, din bummernik. Nå. Det lyder faktisk virkelig godt. Ja. Den er grå ude på siderne. Mm. Men I har faktisk ikke sagt hej til... Kan du høre det her? Ja. Jeg kan ikke høre det. Men har I sagt hej til alle dem, som der kigger på den her video? Hej så alle sammen. Hej så alle sammen. Jeg er forelsket i 27. Du er ikke 27, du er 11. Nej, jeg siger, jeg er forelsket i 27. Nå, så hun tallet? Siden i Ja. fredags, der var han forelsket i 22. Hvad? Han var forelsket i fredags, der var han forelsket i 22. Jeg er forelsket i mange. Okay. Jesus Christ. Nej, det er fandme ikke cheese eller hver Christ. eneste dag, mand. Jeg er forelsket i Nej, ingen. så havde det været 44, hvis det var dobbelt. Jeg vil først have en kæreste, når jeg bliver 15-16 år. Jackson, Ja. må jeg fortælle dig noget? Ja. Man skal være 16 år for at se på porno. Hvad? Man skal være 16 år for at se på porno. Ej! Nej, det var ikke jeg gjorde sådan her. Det ligner... Synes det godt, det ligner, du skulle til at gøre det her. Det er dig. Ja, det er det. Det er det. Ja, det er mig, det der. Det er Det, mig. du gør sådan her. Nej. Ja, du går sådan helt ind. Nej. Hvad fuck Jeg gør sådan laver her. du, Jackson? Ja, det var Ja, ingenting. han sidder bare sådan. Du. Ja, det er fordi, det er mig, der gør det lige nu. Gør du? Ja. Hvad skete der med min tv? Jeg sprang det i luften. Nej, den tændte lige ud af ingenting. Spurt. La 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 la. Niklas, fordi at du så siger vi farvel til alle dem, der kigger på den her video. Ja. Hej hej alle sammen. Hej. Næste video, så spiller vi nok alle tre sammen. Måske. Så er du lige bums. Så er du lige bums. Ja, jeg er så også nums. Nå, hej mor.